Men kom med ned på gulvet med mig. Kom med mig ned på gulvet her, og så starter vi. Som altid kommer vi til at sidde i vores udgangsposition. Så vi har ned på numsen her. En armsbredde mellem hænderne, eller mellem knæene. Her. Kommer godt tilbage på numsen. Hænderne i lysken. Og så trækker vi vejret helt ned i maven 5 gange, inden vi går i gang. Kom op og stå. Lige i gang. Jeg håber, I har noget vand med. Og I lige har et lille håndklæde ved siden af jer. Inden vi går helt i gang. Fordi at dagens træning, det bliver pausen. Den eneste pause, I kommer til at få, det er, når jeg egentlig skal rette på mit kamera. Så når jeg retter på kameraet, så kan I tage noget vand, men vi går stille og roligt i gang. Når jeg lige har fundet fremad. Jeg har i hvert fald mit lille håndklæde med her, til når vi giver den gas. Vi starter her med fodøvelserne. Gør vi godt ned i knæene her. Kommer op på grundledet af stortåen her. 20 gange. Starter på højre. Vi trækker vejret ind. Og puster ud. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så ruller vi ud over tæerne her, så helt ud over stortåsleddet. Det gør vi også 20 gange. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det er vigtigt, at vi rammer stortåen hele vejen ud og hele vejen tilbage, så vi ikke giver slip. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Herfra, så vipper vi til højre og til venstre. Godt ned i knæ. Stadig hele tiden have sådan en bounce i knæ her. Og vi kører mod højre til at starte med. Så vi siger 1, 2. Husk det fodledet, der bevæger sig i resten af kroppen. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og modsat hinanden, så udad, indad. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kommer vi fremad på højre ben her. Ser kameraet. Kommer vi fremad på højre ben. Op på hækken, ned i knæ. Og skal vi cirkulære bevægelser mod højre. Så hele vejen ned og røre. Og hele vejen rundt på hækken her. Og siger 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og modsat mod udad. 1, 2, 3. Godt, og læg godt vægt fremad på benet her. 6, 7, 8, 9, 10. Sætter foden ned, kommer tilbage, kommer frem på venstre ben. Op på hækken. Husk, bagbenet her skal stå lige og ikke stå udad. Og vi kører 10 gange mod uret. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og modsat. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9 og 10. Sætter foden ned, kommer foden tilbage. Og kommer vi fremad på højre igen. Kommer helt op på ude på foden, forreste fod her. Og så lægger vi lidt mere vægt ud over her. Kommer så meget vægt ud af det forreste ben som muligt. Trækker vejret ind. Lige lidt mere vægt herude. Altså, vi må meget gerne ryste benet her. Hvis vi ryster, så er det bare lækkert. Hvis det ikke ryster, så er det også okay. Og herfra, der ryster vi hele vejen ned med vejrtrækningen. Så I trækker vejret ind. Og vi ligesom prøver at ryste med vejrtrækningen med ned. Så I siger, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kom ned med foden her og træder tilbage. Kom frem med venstre fod og op på forfoden og læner vægten ud over her. Rigtig godt. Lidt mere vægt ud over forreste ben her. Her, der ryster vi ned igen. Så indånding og ryste ned. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tilbage igen. Og træder frem på højre. Og på forfod. Og vægten ud over højre ben. Her laver vi cirkulære bevægelser med uret rundt 10 gange. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og mod uret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og ned igen. Og tilbage. Kommer frem på venstre ben. Op på forfoden. Frem med vægten foran. Sådan her. Og så laver vi cirkulære bevægelser mod uret 10 gange. Så vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og med uret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kravler ned igen. Og tilbage. Så her kommer vi op på stortåen. Finder midten af foden sådan lige ved midten af foden her. Ud i en hoftebredde. Ud og sprede tæerne lidt. Det er hvor meget man kan se her på videoen. Prøv lige at komme lidt tættere på. Så inden man finder foden ind, sprede tæerne. Og her der laver vi cirkulære bevægelser helt op på tåspidsen her. Så I skal lige op og mærke under jeres negl, og når I rammer der, så er I det rigtige sted. Godt. Men vi laver 10 sekunders rotation, så I skal bare lave dem så mange som I kan på 10 sekunder. Først mod højre, og så mod venstre. Vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og modsat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sætter foden ned og kommer op på venstre fod. Op og find midten af højre fod, uden hoftebredde, helt op på stortåsleddet og ned i knæ. Gør det sammen her. Spred tæerne og lav cirkulære bevægelser mod uret til at starte med. 10 sekunder. Vi starter nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og modsat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sætter foden ned. Kom tilbage igen i udgangspositionen. Godt. Lidt tilbage. Kommer I frem på højre ben.
på forfoden og lægger en masse vægt ud over benet her. Stadig helt op i strakt ankel, så meget vi kan, men vægten er på det forreste ben, og vi har let bøjet bagben. Herfra lægger vi en lille smule mere vægt ud over, så vi har alt vores vægt ud over højre ben. Og når vi har gjort det, læner vi knæet ud mod højre, mens forfoden forbliver forblandet i jorden her. Når vi tager en lille smule mere vægt herudover. Rigtig godt. Stadig mærke jeres ankler, om de står lige, eller om vi begynder at falde ned mod jorden. Og vi tager benet indad, og vi skal forestille os, at vi skal ind og klemme en bold imellem benene, så vi skal bare klemme alt, hvad vi overhovedet kan. Så her skal klemme. Klemme, træk vejret. Godt, og vi åbner, og det gør vi ved at åbne op højre mod venstre. Vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kom ind til midten, sætter foden ned og kommer tilbage. Gentag sammen på venstre. Frem på venstre ben. Op på forfoden. Læn vægten ud over forfoden her. Let bøjet ben bagpå. Husk at trække vejret. Kom godt ud over benet her. Og vi åbner ud mod venstre. Læner stadig alt vores vægt ud over forreste ben. Og vi husker at trække vejret. Kig tilbage på jeres bagerste ben. Og se om det står lige, eller om det lige skal rettes til. Godt, og vi lukker. Ind og klem bolden imellem benene her. Helt op i vristen. Og klemme. Husk at trække vejret. Og vi åbner. Vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Kom ind til midten. Sætter foden ned. Og kommer tilbage igen. Godt. Her, der kommer vi op. Vi står med en fodsbredde stadig mellem fødderne. Så skal I forestille jer, at I har en lille bunke sedler. Det kan godt være svært her i juletiden. Men at I forestiller jer, at I har en bunke sedler under hængen på højre fod, som I ligesom skal op og stå på. Så har jeg en lille bitte højde på bagfoden her. Og så lægger I al vægten over på højre ben. Venstre ben står forblandet i jorden, og højre ben har en lille centimeter over jorden. Herfra, der fører vi knæet indad og hælen udad. Og vi ser således ud. Og det skal være sådan, at jeres forfod forbliver plantet i jorden, og ikke følger med. Sådan her. Så forfoden i jorden, og alt vægt nu mod højre ben. Og vi starter med at få knæet indad mod midten og hælen udad. Og vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kommer ind til midten og sætter hælen ned. Gør det sammen på modsatte ben. Lige op 1 centimeter, al vægt ud på forfoden af venstre ben. Vi starter med at knæet føres indad mod midten og hælen udad. Og vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rigtig godt. Sætter foden ned. Og vi kommer op på midten af foden igen her. Jeg skal have noget luft. Ja, godt. Find midten af foden. Så ind her. Find midten af foden. Ud i hoftebredde. Helt op på tåen. Herfra, der skal du vinke tilbage med de små tæer. Og fremad med de små tæer. Så vi skal lave den her. Tilbage, fremad. Tilbage, fremad. Bare med tæerne.
Så siger jeg tilbage. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Så hele vejen herom. Så lægger vi store tåen tilbage, og de små tager fremad. Den viser de helt for mig, den her. Så herfra, godt ned i knæ, godt med vægten fra over på højre ben, så meget vi nu kan. Og store tåerne tilbage, og de små tager frem. Her kommer vi ned i knæ. Der vægten godt ud på BBD'en her. Og vi tager hælen en lille smule ud og op. Lille smule ud og op. Lille smule ud og op. Herfra så sætter vi foden hele vejen ud og op. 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 Kommer op igen. Tager store tåen fremad, og de små tager tilbage. Stadig bøjet venstre ben her. Og vi kommer godt med vægten ud over højre ben. Husk at trække vejret. Godt. Herfra kommer vi lidt ud og lidt ud og lidt ud og lidt ud og. Og så kommer vi hele vejen ud og hele vejen ud og hele vejen ud og hele vejen ud og. Så herfra sænker vi stortåen hele vejen ned her og giver slip på tæerne. Rigtig godt. Så herfra gør vi det samme på modsat ben. Op og finde mod midten af foden. Helt ud og spreder tæerne her. Knæet bøjet. Og vi vinker med tæerne. Så tilbage, fremad, tilbage, fremad, tilbage, fremad, tilbage, fremad, tilbage. 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Herfra sætter vi stortåen tilbage, og de små tager frem. Igen må man gerne hjælpe lidt med hænderne, hvis man kan ikke få sin tær fremad. Godt. Herfra kommer vi lidt længere ned i knæ. Og bliver hernede. Rigtig godt arbejde derhjemme. Håber I kan være med. Godt, herfra kommer vi lille smule ud. Op. Lille smule ud. Op. Lille smule ud. Op. Og så træder vi helt ud. Op. Helt ud. Op. Helt ud. Op. Helt ud. Op. Rigtig godt arbejde. Så skifter vi tå, så stortåen er fremme, og de små tager tilbage. Jeg glider lidt i dag. Glider lidt frem og tilbage med det glatte gulv her. Nå, men herfra godt ned i knæene, og vi kommer en lille smule ud. Og så kommer vi helt ud, og så langt ud vi kan på tæerne. Helt ud. Helt ud. Helt ud. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så herfra sænker vi foden på 5. Så vi siger 5, 4, 3, 2, 1. Og slip tæerne. Rigtig godt. Så herfra tager vi et skridt fremad. Og tager vores albuer. Først højre, så venstre. Kommer op på forfoden. Så lægger vi al vores vægt ud over forfoden her. Og vi tjekker om vores bagerste ben, det står lige. Og så vrider vi knæet ud af her. Og ind. Udad. Husk at komme helt. Jeg er ikke så god til at komme op i lægen her, fordi det ved jeg ikke. Det er lidt usmidig. Men hvis I prøver at komme så langt op på forfoden her, som overhovedet muligt her, imens vi vrider og drejer. Vi starter mod højre og går ud mod venstre. Stille og roligt.
Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kommer ind til midten, sætter foden ned, graver stille og roligt op og kommer tilbage. Gør det samme på venstre. Kommer frem her på foden, sætter fast venstre, så højre, knæene godt ind på knæet der. Albuerne godt ind på knæet, godt op på foden her, foden er strakt, så igen op, stræk forfoden. Og så laver vi vrid mod venstre først, og så højre. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kom ind på midten, sætter foden ned, og kommer stille og roligt op. Rigtig godt. Slukker altså lige for varmen her. Der er varmt derinde. Yes. Kommer vi fremad på forfoden. Sætter hånden her. Først højre, så venstre ovenpå. Sætter altså foden her. Og det er vigtigt her, at forfoden, eller hængen her, ikke er på linje eller bag linje med stortåen. Så foden må ikke være sådan her. Den skal altid være foran stortåen her. Okay? Stadig en hoftebredde. Ud her. Højre først. Så venstre. Og så går vi op 50 gange her. Okay? Så vi sætter foden op. Sådan her. Og så går vi nedad sådan her. Ligesom vi pumper en madras op 50 gange. Okay, vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10 og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10 og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10 og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10 og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10 og sidste 10 og 3, 4, 5, 7, 8, 9 og 10. Kommer vi herned. Så først højre og så venstre. Og her kommer vi op 40 gange. Lad os se på det. Så siger vi 1, 2, 3, slap af nakken og hænderne, 5, 6, 7, 8, 9 og 10 og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10 og 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10 og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10 og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10 og tager 10 til 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Wow. Bliv hernede. Kom op på hængen. Slip nakke af hænder. Og så kører vi rundt i cirkler med uret 10 gange. Så siger jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og modsat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Kom op på forfoden her. Laver vi cirkulære bevægelser med uret 10 gange og derefter modsat 10 gange. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Modsat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9 og 10. Og kommer tilbage på hælen her. Bliv hernede. Bliv nede. Slip nakken. Og fald hen over kroppen her. Slip maven. Og bare fald ned over jeres ben. Kom og stræk på. Strække helt om bagpå her. Helt op i numsen. Godt. Herfra ruller vi fremad og tilbage. Siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og bliv tilbage her på hælen. Slip hovedet, slip nakken, slip hænderne. Få et godt stræk på baglåret her i panden. Godt. Træk vejret ind. Sæt foden ned. Krav stille og roligt op. Træk modsat ben. Så herfra. Stadig udgangsposition her, med fod mellemrum. Tager vi venstre ben fremad. Først venstre. Så højre. Kommer vi op 50 gange her. Er I klar? Lækkert. Let's go. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10 og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10 og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10 og 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10 og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og sidste 10 og 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Wow. Kom helt ned først venstre, så højre nedunder. Kommer vi op 50 gange her. Så vil jeg sige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10 og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10 og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10 og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Kom så derhjemme. 6, 7, 8, 9 og 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Kom tilbage på hælen. Og vi tager 10 sekunder bevægelser mod uret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og med uret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kom foran med forfoden. Helt op. Og vi kører cirkulære bevægelser med uret. Så siger vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mod uret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kom helt tilbage på hælen her. Og få et godt stræk hele vejen op til ballerne igen her. Det er så sejt. Stærk derhjemme. Bliv ved. Hold den. Snart færdig med fodøvelsen. Stærkt. Herfra kommer vi op og tilbage. Og vi siger 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Vi er tilbage på hælen her. Slip nakke og skulder. Slip det hele her og fald godt ned over benet.
Tag en dyb vejrtrækning. Sæt foden ned. Kom stille og roligt op. Shit, man. Godt. Så er det de afviklende øvelser. Så her kommer I op. Helt ud over tæerne her. Alle tæerne. Ind og finde midten af foden. Helt op her. Og så det er vuggebevægelser ud over lille tåen. Stille og roligt. Siger vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og hele vejen ud og stå på jorden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og bliv herude. Tager vi foden ind under kroppen her og vinkler venstre fod, så vores hofter står lige. Og her der knytter vi, ligesom vi knytter en hånd, knytter under foden her. Knytte, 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 knytte. Husk at trække vejret. Så strækker vi stortåen. Strækker stortåen så meget vi nu kan. Sætter den i jorden. Strækker alle de små tæer op mod himlen. Eller så meget vi nu kan. Jeg kan ikke så meget, som I kan se. Men I gør bare jer bærs. Så der sætter vi foden helt op og strækker alle tæerne. Og vi sætter alle sammen ned igen. Og hiver benet en lille smule længere ind under os. Sætter al vægten over på højre. Og vi åbner på 5. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5. Vinkler op. Og lige ryster foden frem og tilbage på gang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tager vi venstre ben. Så op på alle tæerne her. Let ned i knæ. Og vi ruller lige lidt ud over den lille tå. Så siger vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kommer helt ud og siger 1, 2. Prøv at forblive centreret med hoften her, så I ikke falder med ud over. 6, 7, 8, 9, 10. Bliv herude. Kom helt op i kanten. Vinkle venstre fod, så det bliver lidt mere lige i hoften. Bøj knæene. Og knyt tæerne. Knytte, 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 knytte. Alt hvad vi overhovedet kan. Så strækker vi stortåen. Og vi sætter stortåen i jorden. Og prøver så godt vi kan at strække de andre tæer. Slip fingrene. Og så kommer vi op og spreder alle tæerne. Og så kommer vi helt op på foden her. Læner alt vores vægt ud over. Og så åbner vi op på 5. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5. Og ryste, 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 ryste. Skide godt. Så her har vi lidt bredere stående her. Så er vi lidt nede i knæ. Eller hvad fanden? Nå ja, det er, vi står sådan her. Det er en fod af livet, og anden fod står væk fra os. Så her kommer vi op på stortåen. Og står så ligesom op på knysten af siden af stortåen. Og vi prøver at få så meget vægt over på vores venstre ben som muligt. Godt. Så her, der har vi armene foran os, så vi står sådan her foran vores hofte. Og vores krop følger den der vej, samtidig med vores fod kommer med. Så vi siger 1, 2, 3. Jeg må i gang pause videoen, hvis I ikke lige kan se, hvad jeg laver. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Rigtig godt. Kommer vi op og gør det på højre ben. Så ud i spredstående her. Venstre fod lige ud. Højre fod væk fra os. Godt med vægten fordelt på begge ben. Og vi kommer op på stortåen. Siden her. Så helt op på knysten på siden af stortåen. Og læg noget vægt ud over højre ben her. Godt. Kom op. Hænderne foran os. Og vi kører rundt på foden, siger vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kom så. 8, 9, 10. Godt arbejde. Den er hård, den der. Godt arbejde. Hua. Nu vil jeg lige gøre lidt mere. Gå direkte til knæene. Så har vi samlet fødderne her. Hænderne på knæene. Og så kører vi rundt i cirkler 10 gange mod højre og 10 gange mod venstre. Så vi siger 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og modsat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og vi åbner benene op og siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og modsat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sætter vi en vinkel på foden, så ud og stå med tæerne mod den anden her. Og vi kører igen. Cirkulære bevægelser. Vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og modsat. Vi er 1, 2, 3, 4, 5. Vigtigt at tæerne er højt samlet her. 8, 9, 10. Og åbne. Siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og modsat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sætter vi en fod på. Det er godt ud her. Og vi kører rundt. Cirkulær mod højre. Så vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og modsat. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og vi åbner. 1, 2, store stejlige cirkler her. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og modsat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og vi åbner op igen her. Shit. 1, 2. Ej, nu skal jeg lige. Fuck, man, den lever noget til. Vi er færdige. Godt. Der missede jeg lige helt der. Shit. Nå. Vi har en fodsbredde. Det kan jo ske. Her sætter vi hænderne i lysken. Så hænderne i lysken, det er svært at se på kameraet, kan jeg sige. Kommer lige lidt op. Hænderne i lysken. Her. Og kører vi fremad med hoften i cirkulær. Og jeg siger 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sætter vi hænderne helt op på hoften her, så find jeres pelvis. Og ligesom følg ned langt, ligesom sæt mærk knoglen her, sæt jeres tommelfinger og følg ned langs mod midten af jeres krop. Skuldrene tilbage, så meget vi nu kan, så de skuldrene og albuerne vender bagud, og så kører vi igen. Siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så sætter vi hænderne helt bagpå her. Helt op og mærker rygsøjle her. Og så er albuerne og skuldrene så langt tilbage som muligt stadig. Og vi kører 10 igen. Så siger vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rigtig godt. Så herfra sætter vi hænderne i hoften igen. Og så kommer vi ned. Så her er bare i jeres her er knoglen, lige mærke. Og så har vi en god bredde i benene her. Måske lidt længere end en skulderbredde. Og så kommer vi sådan ned og sidder på stolen og tilbage igen. Men vi gør det i cirkulære bevægelser. Så udad, ned og sidde og frem. Ud til siden, nedad og frem. Gør vi 10 gange. Jeg siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rigtig godt. Herfra sætter vi også, har vi stadig hænderne i lysken. Og så kommer vi rundt i små cirkulære bevægelser i hofteledet. Så jeg gør det sådan her. Små cirkulære, de kommer altså lige lidt længere op her. Godt. Her. Godt. Herfra. Så jeg skulle lige indstille, undskyld for klippet, jeg skulle indstille kameraet lidt, så vi går videre. Herfra går vi en lille smule længere ud med benene. Stadig godt ned i knæene her. Hænderne i lysken. Og så laver vi sådan nogle små, dejlige cirkler i hofteledet. Og vi lige forestiller, at jeg har en kasse rundt om jer, som I ikke må gå ud af. Og vi laver 10 til hver side. Så vi starter mod højre, laver 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og modsat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Herfra kommer der en lidt svær en. Men det vi skal gøre, det er at vi har hænderne i hoften stadig. Og så skal I forestille jer et gammeldags 8-tal, så et digitalt 8-tal. Og det er at vi går til højre, fremad, ind til midten og tilbage. Og så går vi ud til venstre, fremad, ind til midten og tilbage. Så det er ligesom sådan en firkant, I kører rundt i. Starter mod højre, kommer fremad, ind mod midten og tilbage. Til venstre, fremad, ind mod midten
og tilbage. Og din vejrtrækning skal være lyde så indånding, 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 tilbage. Pust ud. Indånding, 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 pust ud. Okay? Vi prøver. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Så sætter vi ligesom hoften fremad, og så gør vi det samme bagud. Så udad, tilbage, ind til midten og frem. Udad, tilbage, indånd, frem. Starter mod højre. Så siger jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rigtig godt arbejde. Herfra tager vi benene helt ud, så en lille smule længere ud af, og sætter vi en vinkling på, så de fødderne vender indad mod midten her. Okay? Og herfra, der tager vi først højre og venstre. Kører vi bare sådan her. Okay? Vi starter med højre fremad, så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tager 10 med 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og herfra går vi ud til siden. Så det bare der er stadig samme fodposition. Og så skal vi højre, venstre, højre, venstre. Vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tager 10 mere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rigtig godt. Så kommer vi helt ind. Samler fødderne. Hænderne bag på ryggen her. Skuldrene går tilbage. Ned i knæ. Og så kører vi kæmpe store cirkler rundt her. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og modsat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rigtig godt. Klip. Vi kommer op. Så er vi helt op og stå her. Godt. Så herfra har vi igen en fodsbredde mellem benene. Og her har vi hænderne op foran ansigtet. Og så kører vi armene bagud her. Så hænderne er slappe. Vi starter mod højre. Stræk arm som en flipsbue, og vi kører. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rigtig godt. Så tager vi armene helt op over hovedet her. Jeg er simpelthen for høj til det her. Godt. Herfra er vi stadig fødderne. Shit. Der. Godt. Og herfra har vi hænderne samlet. Eller ikke, nej. Forfra. Vi har hænderne samlet over hovedet. Godt. Stadig knæene, lidt bøjet knæ. Og så kører vi bagud her. Med armene, så vi kører bagud, så vi kører først mod højre, og så mod venstre. Stræk arme, godt bag ørerne, og vi kører 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rigtig godt. Så spreder vi benene så langt ud vi kan. Så godt ud med at benene ud til siden. Så vi kører igen. Så vi siger 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Herfra har vi armene her, som en bokser, og vi kører fremad med kroppen og tilbage. Vi starter mod højre. Vi siger 1, 2, husk at kigge fremad her. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Her kommer vi ned og op. Ned og op. Og vi starter mod højre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rigtig godt. Gør vi det baglæns. Så vi siger 1, 2, 3, og det er hele vejen rundt. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu ligesom før, så går vi halvvejs rundt og kommer op igen. Så halvvejs rundt, kommer op igen. Start mod højre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rigtig godt. Vi ser, hvor lang tid har vi brugt. Her der kommer vi op med armene. Her og samler dem over hovedet her. Så vi har strækt arme og håndfladerne mod hinanden. Samlet ben. Og så kører vi rundt i cirkulære bevægelser med overkroppen. Så hele vejen rundt og siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og modsat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfekt. Herfra går vi direkte til skuldrene. En fodsbredde mellem benene her. Og vi har hænderne limet fast til lårene. Og her kommer vi op og ned. Op og ned. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tager 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og højre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og venstre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og skiftesvis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og så kommer vi... nu skal vi... Kommer vi cirkulære bevægelser baglæns. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og fremad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rigtig godt. Så tager vi højre baglæns. Så siger vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og venstre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og højre fremad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og venstre. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Rigtig godt. Så her tager vi skuldrene helt op til ørerne, så langt vi overhovedet kan, så vi spænder helt op så meget vi kan. Samler hænderne ned på lårene, og så kører vi dem over hovedet på 10 sekunder, så jeg skal følge min tælling. Så vi trækker vejret ind, og siger vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ram hinanden. Stadig hold skuldrene oppe. Træk vejret ind. Og vi rammer lårene igen på 10. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så ruller vi rundt og siger 1, 2, 3, 4, 5. Og fremad 1, 2, 3, 4, 5. Godt arbejde. Godt. Her, der lader vi nakkeøvelser. Her, trækker vi vejret ind, eller vi går nedad, og puster ud, når vi går opad. Så vi siger 2. Husk at holde øjnene åbne hele vejen i den her øvelse. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt, så trækker vi hovedet til siden. Vi trækker ind her og puster ud i yderkanterne. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Så her, der lader vi hovedet hænge lidt. Eller, nakken. Jeg har virkelig ondt i nakken. Så, det er ikke sådan med pause. Nå, slut. Vi tager vejret ind. Tager hagen ned til brystet her, ned til kravbenet og puster ud. Bliver vi bare lidt hernede. Stadig mærker ben er bøjet, og I slapper af i resten af kroppen. Trækker vi vejret ind. Tager hovedet frem. Og så lidt længere ned mod brystet og puster ud. Det gør vi 3 gange mere. Så vi trækker vejret ind. Frem, ned og puster ud. Frem, ned, pust ud. Frem, ned, pust ud. Så bliver vi bare lige lidt her. Trækker vejret. Stille og roligt. Kom stille og roligt tilbage. Og det gør vi ved at trække vejret ind. Kom et skridt tilbage. Så frem, tilbage, ned. Frem, eller tilbage, ned. Stille og roligt. Bare stille og roligt op her. Kommer helt op. Det var lidt svært at forklare lige der. Nå, så det vi gør nu, det er at vi tager højre arm, så om bag på ryggen, således. Tager fat med venstre arm. Og så tager vi hovedet og lægger mod venstre. Stadig godt med knæene, og vi ligger. Rigtig godt. Bare slap af i hovedet her, hold øjnene åbne, fald ned i knæ, ikke stræk op i knæene, godt ned i knæ her. Træk armen lige en smule længere tilbage. Albuen skal ikke stå herude, men den skal også være helt tilbage. Mærk at skroppe, om den står lige, eller om den står lidt skævt. Så hold den der. Yes. Rigtig godt. Træk vejret ind. Giv slip på armen.
og kommer stille og roligt op med hovedet. Jeg tager i venstre arm om bag på ryggen, tager fat med hånden sådan her. Albuen tilbage og lægger hovedet mod højre. Kom så langt ned i kan og slip nakken med hver vejrtrækning. Godt. Kom stille rundt med nakken og slipper. Godt. Afvikling. Så der tager vi hovedet til siden. Og vejrtrækningen hedder 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kom op til midten. Skide godt, mand. Så bliver det altså ændre på kamerastilling en gang til. Samlede hænder. Håndfladerne mod hinanden. Godt ned i knæene. Og vi kører rundt i cirkler. Så vi siger bagud 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og 10 hurtigt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og fremad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og 10 hurtigt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Så har vi højre bagud 10 gange. Siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og baglæns. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 og 10. Kører vi fremad med højre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Skide godt. Så tager vi højre baglæns og venstre baglæns. Så det siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og vend højre og fremad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt arbejde. Så her tager vi hænderne, hammer vi vores lår her over hovedet. Op og klap over hovedet, større med håndfladerne. Når vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tager 10 mere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og foran. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og bagud. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rigtig godt. Herfra tager vi armene ud til siden, og så kører vi indover, indover, indover. Gør vi 20 gange, så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og modsat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Godt. Det var de 7 første faser. Som sagt er det jo en fuld træning, body SDS træning. Hvis man tager ind på der, hvor jeg studerer, så er det sådan her, det foregår hver gang. Så vi kan komme lidt ned her igen.
Igen. Her der kører vi starten med hofteøvelser. Hofteøvelser. Kører vi op, bare lige ud, 50 gange. Så siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og til alle, husk at strække fødderne nedad. 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10 og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10 og sidste 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og her kører vi så indad, og vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og ud af 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og sidste 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Godt. Her har vi hænderne op i hoftehøjde. Og der kommer vi op og siger op, op, ud, ind. Op, op, ud, ind. Gør vi 10 gange, så op, op, ud, ind, op, op, ud, ind, op, op, ud, ind, op, op, ud, ind, op, op, ud, ind. 5, 1, 2, 3. Fuck. 1, op, ud, ind, op, op, ud, ind, op, op, ud, ind, op, op, ud. Sidste 2, op, op, ud, ind, op, op, ud, ind. Godt. Så kommer vi lige op i skulderhøjde, så højt op vi kan i hvert fald. Max skuldrene. Og så siger vi op, ud, op, ud. Stadig stræk fast her. Tager vi 10 gange. Så siger vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kom så! 10. Rigtig godt. Sidst kommer vi helt herned. Foran knæene. Og så siger vi op, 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 op. Gør vi 10 gange. Så vi siger ikke, hvad der er bedst her, men vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt arbejde. Så skal vi over stenen. Og så alle sammen yndlings. Godt ned i knæ stadig. Vi skal være klar hele tiden her. Og så kommer vi over stenen. Store dejlige cirkler. Helt om på den modsatte side og op. Starter på højre. Det siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og modsat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Sidste 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Så tager vi den. Helt ind og lukker. Helt ud, lukker. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så går vi op, lige op og lukker. Lige op og lukker. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gør vi modsat. Så helt ind over og åbne. Helt ind over, åbne. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så op og ud. Lige op, ud. Lige op, ud. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det kan mærkes. Rigtig godt. Så her tager vi højre ben om. Hvis man ikke kan holde balancen, så må man finde en væg. Godt ned i knæ, og så trækker vi tilbage i benet, så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Træk det venstre ben. Det er vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så har vi højre ben fremad. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Venstre ben. Op og frem. Siger vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rigtig godt. Så her tager vi... nu skal jeg lige komme til hægten her. Godt. Så kommer vi op her og op med hængen. Sådan her. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tager 10 med 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kommer vi bag med hængen og siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kommer vi foran og vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så kommer vi foran og siger, hvor vi skal ramme med både venstre og højre ben på knæet sådan her. Okay? Tag højre fast, så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kommer vi på ydersiden, så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Til sidst her, løfter vi op med benet, op godt i hoftehøjde, og bliver op i den her 90 graders vinkel. Og så kører vi ligesom pendul frem og tilbage. Åbner op, og vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Modsat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Skide godt, mand. Højde
ned på jorden og lægger gang her. Kan se mig på de her klip til her. Velkommen til jorden igen. Nu skal vi lave alle de dejlige gulvøvelser. Det vi starter med, det er at komme op her. Yes, det står lige perfekt. Om her så har vi en fodsbredde, eller en hoftebredde mellem fødderne, således. Og så kommer vi fremad på armene. Og så går vi fremad på knæene her. Således, og kommer fremad på begge knæ, ned og røver. Til 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tag højre og venstre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kommer vi herfra, kommer vi op og står på bagben, så vi kommer helt tæt på her, så vi kommer op her, og så kommer vi op og står og prøver at strække benene ud og ned. Det gør vi 10 gange. Det vil sige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rigtig godt. Godt. Så kommer vi helt hen her. Kommer ned på tæerne, helt ned her. Og så kommer vi op og gør det samme igen. Bare hvor vi kommer op på tæerne i stedet for. Det gør vi 5 gange. Er vi klar? Perfekt. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5. Lækkert. Kom ind. Nu er det lige her. Jeg har i min håndklæde her ved siden af. Godt, vi skal tage nogle mavebøjninger. Ja, i hvert fald indledende mavebøjninger. Og det gør vi her på gulvet. Fødderne er så tæt på som muligt. Fødderne er så tæt på som muligt her. Hænderne langs siden. Kommer vi op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt, så sætter vi højre ben op på venstre ben. Eller vi tager venstre ben op på højre ben, hedder det venstre ben op på højre. Og så tager vi 10 her også. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så kommer højre op på venstre. Og vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Streger vi venstre ben i forlængelse med det andet højre ben. Og går vi op 10 gange igen. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og modsat ben. Så vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Kommer vi op
her. Det var 50, ikke? Så hopper vi op her i krabben. Kommer vi op. 2 gange ned på jorden. Og op. Så ned. Bum, bum, bum. Op. Bum, bum, bum. Op. Vi tager 10 af dem her. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Det var 50. Så går vi videre til dybe mavebræk. Og der har vi hænderne ned på lårene her. Og så går vi lige op og rammer i lårene, eller rammer knæene og ned igen. Gør vi 10 gange. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så tager vi højre arm, venstre arm ovenpå, 10 gange. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og modsat. Venstre, højre. Og vi kører 10 stykker. Så vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt arbejde. Det var 30. Så her. Vi har mange sko i dag. Så her. Der har vi armene helt tilbage. Og så kører vi, hvor den ene arm forbliver i jorden, og den anden kører opad. Okay, og vi starter med højre, så venstre forbliver i jorden. Højre bliver bag ørerne. Godt fat rundt om hovedet. Og vi kører op og siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og modsat. Jeg siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt arbejde. Lige se, hvad fanden. Jo, godt. Så kommer vi her. Benene helt op i luften, så stræk det vi nu kan. Tager vi hænderne op på lårene, og så prøver vi at se, om vi kan nå vores små drejninger. Tager vi 10 af. Jeg vil sige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt klaret. Så er det rygbøjninger. Se om jeg kan være med de gaver her. Nå. Vi prøver. Hvordan fanden skal jeg gøre det her? Det lange hyld, mand. Jeg ligger. Godt, jeg kan ligge her. Perfekt. Det er ikke sådan med alle de gaver. Nå, men det her, det tager vi fødderne. Eller vi tager her hænderne i en trekant foran hovedet. Sådan her. Og så løfter vi op 10 gange. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Så tager vi hænderne. Hold igen. Vi tager hænderne lidt fremad. Stadig foran hovedet her. Så det ikke er rigtigt.
Sådan. Tager vi hænderne foran hovedet. Stadig. Ikke en trekant, men vi tager dem foran og tager dem lidt ud. Ikke helt ud 90 grader, men stadig med vinkel på. Og så løfter vi op igen. 10 gange. Det siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Går vi lidt længere frem, hælderne lidt tættere på hinanden, og så gør vi det igen. 10 gange. Her vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt, så tager vi hænderne helt frem, så meget vi kan. Og så har vi bare strakt, ikke noget med en trekant eller noget, bare helt frem her. Går vi op igen. 10 gange. Siger vi 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Rigtig godt. Godt, så de sidste 20, ikke? Jo. Tager vi foran her. Vi tager hånden foran hovedet, lægger panden på. Lægger vi armen sådan lige ude for en skulder. Og så kører vi op, skråt op, sådan her. Okay? Og vi tager 10 styks, og vi kigger bagud samtidig. Og vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og modsat vej. Og vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Så er vi om til lidt dybere. Der har vi hænderne lige ude foran kroppen her. Så ned med albuerne. Hænderne foran hovedet eller siden af hovedet. Og der kører vi op 10 gange op. Det vil sige uden hænder. Det siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kører vi dem op her. Sådan ikke helt i en trekant. Men vi har det op her. Så vi er med foran skuldrene. Så ud med armene i en ude med en, hvad hedder det? Skulder. Højde. Med en vinkel på ind til skuldrene, hvis det giver mening. Og der løfter vi op 10 gange igen. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rigtig godt. Så tager vi armene ned langs siden. Helt ind til kroppen her. Og der løfter vi kroppen uden armene, så armene forbliver i jorden. Hovedet i panden, eller panden i jorden. Og så løfter vi op. Og siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så løfter vi med armene, så op her. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Så er vi armene helt foran hovedet her. Og armene forbliver i jorden. Og vi løfter kun benene herop. Så kun benene op her. Okay? Gør vi 10 gange. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Og så løfter vi op i Superman som den sidste. Hele kroppen op her 10 gange. Sidste siger vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt arbejde. Ja. Og en godt smadret. Sådan. Så kommer vi ned her. På forarmene. Og stå. Godt. Starter vi med, at vi sætter hænderne ind mod hinanden og står her. Slipper nakken. Slipper de steder, vi spænder op i kroppen. Og trækker vejret helt ned i maven. Godt med vægt ud på forarmene her. Herfra sætter vi forarmen eller hænderne fremad foran vores krop og strækker armene så meget vi kan og kommer så meget vægt ud foran på armene som muligt. Her må vi rigtig gerne prøve at få alle fingrene ned og røre jorden, hvis man kan. Hvis man ikke kan, så prøver man så godt man kan. Rigtig godt. Herfra tager vi armene først højre, og så venstre udad. Husk, at hvis I synes, det er svært, så kommer I bare tættere med knæene. Og hvis I synes, det er nemt, så går I bare længere tilbage med hælene med knæene. Glemte jeg at sige til at starte med. I gør det godt. Ja, det er jo hele julestemningen. Og det hele her, der er lidt pylder lige nu. Så I gør det så godt I kan. Der er ikke nogen, der forventer noget. Men det eneste vi forventer, det er, at vi gør det så godt vi kan. Godt. Herfra så sætter vi håndledene ind mod os selv. Først højre, og så venstre. Fingrene i jorden. Slip ryggen. Rigtig godt. Herfra kommer vi først tilbage på højre. Sætter den mod ned jorden. Ja, ned mod jorden. Og så efter kommer vi op på venstre. Super fedt. Kommer vi lige fremad her. Sætter os på jorden. Jeg ændrer lige kameraet, så I kan se mit ansigt. Godt. Find udgangsposition. En armslængde bredde mellem knæene her. Kom op og sid. Hænderne i lysken. Og lige mærk jeres krop en gang. Bare lige hurtigt. Tak for i dag. God træning. Og til dem, der ser den i juletiden, så rigtig god jul og rigtig godt nytår. Håber, I har nyt træningen. Og vi ses næste gang.